tegne en prisme i GeoGebra, og den prisme, der skal tegnes, den skal ligne den her, der kan ses på skitsen. Og vi skal få GeoGebra til både at finde rumfanget og arealet af grundfladen. Først går jeg ind i GeoGebra og tilpasser tegnefladerne, så jeg bedre kan se, hvad det er, jeg laver. Og den her tegneflade, 2D-tegnefladen, jeg går herop i det lille figurfelt og trykker på koordinatknappen, så jeg skjuler koordinatsystemet. Så trykker jeg på de tre knapper her, og frem kommer der den mulighed, at jeg kan vælge 3D-grafik. Jeg tilpasser lige mine tegnefelter igen, og nu trykker jeg på 3D-tegnefeltet. Og går herop igen i ikonet, og nu vil jeg gerne have fjernet eller skjult koordinatsystemet, så jeg vælger her og trykker på den blanke. Men jeg vil gerne have gitteret, tegnegitteret her, så jeg går lige op og trykker det frem. Sådan. Jeg skal først have tegnet trekanten i bunden af prismen, og jeg kan se, at den har en grundlinje på 5 og en højde på 2. Det vil sige, at der er altså en afstand imellem grundlinjen og den vinkelspids, der er modsat grundlinjen, som er 2. Og når jeg skal tegne det, så kan jeg jo først tegne grundlinjen her på 5, og så kan jeg gå 2 op og 2 hen og sætte vinkelspidsen her og slut af, hvor jeg startede. Det prøver jeg lige. Jeg går ind i 2D-tegnefeltet, vælger polygon, og her skal jeg jo have en grundlinje på 5, 4, 5, sådan. Så skal jeg gå 2 op og 2 hen, og der skal den sidste vinkelspids være, så, og så slutter jeg af hernede. Det var bunden af prismen. Så går jeg i redigeringspilen, og jeg går herover i min prisme, og den her, det er jo bunden, trykker på den, og så kan man se herop, der kommer ligesom en pyramide. Jeg trykker på pyramiden, og her har jeg mulighed for at trække toppen ud i forhold til bunden. Så hvis jeg trykker på denne her, og trykker på bunden, så spørger GeoGebra, hvor lang afstand skal der være imellem top og bund. Og jeg kan på tegningen se, at der skulle være 6, så jeg vælger 6. Jeg tjekker lige. Jo, det var rigtigt, der skulle være 6. Sådan. Nu vil jeg godt have lavet højden her i min trekant i bunden. Så jeg går op og vælger, først så trykker jeg lige på redigeringspilen, trykker jeg herinde i tegnefeltet, og så vælger jeg den her vinkelret linje. Og en højde er jo en vinkelret linje fra grundlinjen og til den modstående vinkelspids. Så jeg trykker på vinkelspidsen først, og så trykker jeg på grundlinjen. Sådan. Så vælger jeg skæringsværktøj imellem hjælpelinjen her og grundlinjen. Og nu tegner jeg højden som et linjestykke fra vinkel C og ned til skæringspunktet. Nu vælger jeg redigeringspilen og trykker på denne her hjælpelinje. Den bliver markeret her. Nu kan jeg gøre den usynlig. Det samme kan jeg med skæringspunktet D. Jeg trykker på skæringspunktet D, gør det usynligt. Og højden her, hvis jeg trykker på højden med to fingre og vælger indstillinger, så kan jeg vise navnet, men jeg kan også vise værdien. Jo, der var noget her, så. Og det samme kan jeg hernede vise værdien. Og jeg ved ikke lige, hvad der skete her. Sådan. Det vil jeg ikke have.
Så. Her, den her side herovre, jeg trykker på den. Den behøver jeg ikke at kunne se, og det samme med A, den behøver jeg heller ikke at kunne se, så dem, der fjerner jeg fluebenet. Men jeg har i hvert fald højden her. Kan jeg rykke på den, så jeg bedre kan se den herovre i 3D-figuren over i prismen. Og jeg kan også lige rykke på femtallet her, så jeg bedre kan se, hvor lang grundlinjen er. Jeg kan også lige flytte A ud, så jeg bedre kan aflæse det. Det samme kan jeg gøre med B. C kan jeg ikke rigtig gøre noget ved. Den ligger jo heromme bagved. Men altså, hvis vi bare kan se lidt, så er det også godt. Nu trykker jeg på 3D-feltet over ved prismen. Og så går jeg op her i rumfanget og trykker på prismen. Sådan. Så får jeg nu at vide, at rumfanget af prismen er 30. Så går jeg herover i mit 2D-tegnefelt, trykker på vinklen og på arealet, og trykker på min trekant her. Arealet af bunden er altså 5. Så kan jeg redigere det lidt, så jeg måske bedre kan se det. Og jeg kan redigere de her øverste punkter, G, H og I. Jeg kan fjerne objekterne, for jeg behøver dem jo ikke. Sådan. Og det var det. Arealet af grundfladen i den her prisme er 5, og rumfanget af hele prismen er 30.